Goddag og velkommen til pressemøde FC Bundestorm. Anden gang. Vi har en vigtig nyhed af det at bringe. Og den første, det er angående setup'et i trænerteamet, som bliver ændret en smule. Og det vil Jakob Duskamp. Jeg har valgt at træde tilbage på min position. Skråstrej stilling som AS-coach, da jeg ikke har så meget fodbolderfaring. Så jeg vil gerne overlade den til en anden spiller. Han har meget rutine for det, og vi mener, at han er bedre på klubben, end jeg er lige pt. Så jeg vil godt byde Christian Jacobsen velkommen. Meget kompetent afløsning. Ja. Velkommen i klubben, og held og lykke. Jo tak. Ja, Christian, han er så vores vores nye mand som assisterende træner under mig, som er cheftræner i en sæson. Og jeg vil egentlig gerne starte med at give ordet til Christian Jacobsen for at høre, om der er nogle specielle ting, som er, du kan byde ind med på det her Bundestorm-hold. Jeg har selvfølgelig selv nogle punkter, men hvis du selv vil prøve at formulere dem. Jamen, først og fremmest så vil jeg byde ind med en masse erfaring. Jeg selvfølgelig har fra min spillerkarriere på international plan. Så jeg supplerer dig. Jeg tror, det bliver rigtig godt trænerteam. Det må jeg indrømme. Det er jeg ikke i tvivl om. Vi kender også hinanden personligt gennem flere år, så det giver selvfølgelig også nogle fordele på den måde. Ja. Så det med forventninger til det her, det er jo selvfølgelig på sigt, vi kommer op i serie 2. Og så, du er lidt ældre end mig, så måske på et tidspunkt overtage cheftrænerrollen. Der kunne være muligheder. Det tror jeg. Når jeg ryger til den store klub. Det er jo nok mål med det. Ja. Vi er klar til en cheftrænerkarriere. Ja. Nogen, der har nogle spørgsmål til Christian? Jakob Duus. Ja. Jeg vil gerne høre, at du skulle sætte dig op mod den tidligere AS-coach. Hvad mener du kan gøre bedre? Hvad jeg mener, jeg kan gøre bedre? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg synes, Jakob Duus har gjort et fremragende stykke arbejde hos Bundestorm. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan gøre noget bedre. Det tror jeg, at andre modulerer. Så jeg kan gå ind og sige, at der kommer helt klart noget mere trænererfaring. I og med, at det er en person, som både har både spillet fodbold og haft noget erfaring med noget manager. Altså managerrollen i andre steder. Og derfor er det en ekstremt vigtig mand at få ind i teamet. Så det er vi rigtig glade for. Ja. Er der flere spørgsmål til dig der? Hvordan der skal vel med sikkerhed hen i sådan nogle nye spillere til klubben. Hvordan vil du som kommende assistenttræner vælge at håndtere den sag? Jamen, det ved jeg ikke. For det første er det mig, der ikke... jeg står ikke for spillerne i køben. Vi kommer bare med nogle forslag til sportschefen, og så handler han jo ind. Men du forventer at få en... Jeg forventer at få en par forstærkninger eller tre. Men du forventer også at få en indflydelse? Ja, det gør jeg bestemt. Har du nogle specielle tankerne omkring det? Jamen, mig og Anders har drøftet et par spillere, vi godt tænker os at få til klubben, som jeg regner med kunne blive en realitet her ved nytårsskiftet. Er det noget, man kan komme ind på det her pressemøde? Nej. Der er mange spillere op at nævne, eller op at vende, men jeg kan desværre ikke sige mere. Den eneste, vi kan komme ind på, det er en colombianer, som kommer til prøvetræning efter jul til når vores bandesæson starter. Han har en spændende spiller. Jeg kender ikke så meget til ham, men han skal jo til prøvetræning, som sagt, et par gange, og så må vi se, hvordan han klarer den. Men det er jo så den første udenlandske spiller, Bundestorm har. Han kan desuden ikke snakke dansk, så det er spændende. Ja, der er vist flere, der har spørgsmål. Nej. Så går vi videre til næste punkt, som er, at vi i dag også har fået en ny næstformand. Men det vil faktisk sige, at vi ikke har haft en næstformand før. Vi har fået en næstformand, og ham vil vi også gerne præsentere i dag. Han hedder Michael Lygten. Og han er rigtig glad for at få det. Tak. Og igen vil vi starte med at give ordet til Lygten. Og
Ja, hvad mener du kan byde ind på den her næste formandpost? Jamen altså, jeg mener selvfølgelig, at det kan byde ind med en del rutine. Jeg har haft kendskab til en del med fodbold før. Jeg har ikke haft nogen deciderede lederstillinger omkring noget firma eller omkring noget fodbold. Så selvfølgelig er jeg ny på det punkt. Men jeg mener det er klart, at jeg har nogle egenskaber og nogle kompetencer, jeg kan byde ind med. Hvilket jeg mener, der er en rigtig relevant ting for det her fodboldhold. Ja, er der nogen, der har nogle kommentarer til ansættelsen af Lygten som ny næstformand? Jeg ved ikke, der bliver gjort lidt grin med det hernede, men vi synes, det er ret alvorligt. Det er en rigtig god beslutning fra klubben. Ja, hørt på. Ja. Hvad var det lige præcis ved Lysken, at der gjorde ham kvalificeret som næstformand? Lysken, han lægger rigtig meget tid i klubben, og det er noget, vi sætter stor pris på. Samtidig så har han nogle kompetencer inden for visse dele af faget, og resten det skulle gerne komme med tiden. Ja. Vi har simpelthen også hørt om, at der blandt spillerne i foregående sæson igen har været nogle dopingrygter. Hvad har I at sige til det? Det vil jeg gerne afvise. Der har ikke været doping inde på det hold her. Vi har ikke taget doping. Nej, der selvfølgelig er der ikke doping på holdet her i Bundestorm. Det er der ikke. Du sidder selv sammen og smiler lidt, synes jeg. Ja, det var min formulering. Den kom til at lyde lidt velkendt fra nogle andre, som har taget doping. Men vi har ikke taget doping, og det står vi fast ved. Så det er et lukket tema, og det vil jeg ikke spille mere tid på hver. No. Merchandise. Ja. Jeg ved ikke, om jeg skal tage den. Nu kan sige, det er jo to dele og to vigtige ting af trænerteamet, vi har. Altså, det er nok ikke det, de kommer til at beskæftige sig allermest med. Men merchandise-delen mener vi da bestemt er en vigtig ting i Bundestorm. Det gør også, at vi kan komme ud og vise os rundt omkring i landet, og for den sags skyld også uden for landets grænser. Det er vores, hvad skal man sige, det er vores måde at vise os frem på os, blandt andet inden for tøjkulturen, som vi også mener også er en vigtig ting. Man har set andre større klubber gøre det med rigtig god succes, så selvfølgelig vil vi også gøre det. Så vi vil simpelthen skabe noget PR? Selvfølgelig vil vi gøre det. Uden tvivl. Selvfølgelig også vil vi også gøre det for vores fans, så de kan få noget, hvad skal man sige, noget hverdagstøj, de kan gå i, som på det samme tid viser, at det er Bundestorm, der er hjerte. I og med, at vi også ønsker at være det næste store hold i Aarhus, så skal vi også have noget merchandise. AGF og de andre klubber, de har haft lidt problemer med, at de har haft et lavt udvalg, og faktisk så allerede på nuværende tidspunkt, der har vi flere merchandise, eller større merchandise udvalg end AGF og Aarhus Fremad og Brabrand til sammen. Så på den måde, så er det altså ret vildt, og det ved jeg godt, det er der nogen, der sidder og griner lidt af. Men det er faktisk ret vildt, at det ser sådan ud allerede nu, som en CSX-klub. Forhåbentlig snart CF5 og CF2 på sigt. Og gerne højere. Ja, gerne højere selvfølgelig, helt sikkert. Flere, der har nogle spørgsmål til? Ja. Ja, vi har også, nu er vi lige ved det der med lidt frygt og doping og så. Så har vi også fået vørende, at der skulle have sket noget hærværk i forbindelse med et opgør mod SFC. Det er rigtigt. Det er faktisk på både hjemmebane og udebane. Udebaneturen var den første, hvor vi fik smadret spillerbussen. I anden kamp var det lidt mere træls. Det var ikke mere træls, men vi fik smadret omklædningen. Og det er altså os, der har ansvaret for det under kampe. Men vi var så heldige, at der var en lærer til stede, som godt kunne give os ret i, at det ikke var os. Men ellers så havde vi selv stået på en regning. Og vi har sendt en klage til JBU, og de har drøftet det, og vi kommer ikke i pulje med SFC igen. Nogensinde. Og der skal vi så sige, at det er jo ikke kun, os, der faktisk har indgivet en klage mod SFC. Der er faktisk andre hold i vores pulje, der har gjort det samme, og det må jo til synligheden betyde, at der har været store problemer. Der er flere, der har nogle spørgsmål, vi vil ikke komme til at vide på det med SFC. Det synes vi er en latterlig episode, og det håber vi selvfølgelig ikke gentager sig. Ja, jeg vil gerne spørge til her efter jul. Vi har jo et rygte om, at I gerne vil starte flere hold. Ja. Gerne udvide som klub.
Så Chili, vi kommer ind på det. Jamen, der kommer, hvis at tilslutningen er stor nok, hvilket vi håber på og meget tror på, så kommer der to hold allerede fra FD ud. Der kommer selvfølgelig ikke to hold. Der kommer et nyt hold, så vil sige, der bliver to hold. Ja, der er to hold i alt. Der kommer ikke to nye. Vil det ikke kræve en del nye spillere? Udover? Jo. Har man nogen navne, sådan hvis... Vi kan ikke kommentere på nye spillere, det kan vi ikke. Men vi har mange ind i overvejelserne, og der er flere på vej. Altså det eneste, vi egentlig kan løfte sløret for lige nu, det er egentlig, at vi, som tidligere nævnt, at vi har en spiller, der skal i hvert fald prøve en prøvetræning til at starte med, og eventuelt vil vi se, om vi kan skabe en god kontakt med den spiller. Det er en spiller fra Colombia, som vi i hvert fald håber at satse stort på. Vi har hørt, at han skulle være en godt stort talent, hurtigt på fødderne. Fernandes. Han hedder Fernandes. Det er lidt eksotisk, kan man sige. Spændende. Vi glæder os til at se ham til prøvetræning. Han skulle efter sine være den nye Josta Bladler, så det må man sige. Det er godt. Kan vi... Spørgsmål. Hvem skal være træner for anholdet? Anholdstræneren er ikke fundet endnu, i og med at vi ikke er 100% fastlagt, om der kommer to hold. Men kommer der to hold, så skal vi finde en kompetent træner, og vi er villige til at bruge økonomiske ressourcer til det, hvis det går den vej. Er der flere her? Jamen, nu har vi jo fået mere eller mindre ny bestyrelse. Og så for trænerstaben og sådan ting, så vil I gøre nogle markante ting med taktikken, eller? Jeg vil gerne, før du siger noget, så vil jeg gerne have lov til at melde, at ind i bestyrelsen i dag, der træder Jakob Christian Duus også som bestyrelsesmedlem, og så Rasmus Damgaard. Det er bare lige for at lige runde af, at de bliver bestyrelsesmedlemmer, og kommer til at danne ind i bestyrelsen. Og så kan du tage det med. Jamen angående taktiske, som tidligere taktisk manager, der har jeg selvfølgelig haft en stor indflydelse i taktikken. Men vi er selvfølgelig bestræbt på succesfuldt attraktiv fodbold, hvor vi kommer frem af banen. Helst nogle gode kanter, så vi kan smide det ind over til vores angriber. Men samtidig også en solid defensiv, så vi ikke bare ender 10-6 til os eller sådan noget. Det skal helst være en 5-0 eller 3-0, eller så vi kan komme frem af banen. Der er et spørgsmål. Ja, har I måske mere specifik? Altså, hvad vil I gøre ved opstilling og sådan nogle ting? Vil I fortsætte det? Det lader vi blive i omklædningsrummet indtil videre. Jeg synes heller ikke, vi kan. Altså, som sagt, altså, der er på tale, at der skal tiltræde nogle nye spillere i klubben. Og der er generelt nogle nye ansigter i organisationen, så derfor venter vi selvfølgelig til første træning også lige for at se de sidste folk an, der ankom til truppen. Men det er selvfølgelig noget mig og skulder, vi skal hjem og drøfte. Vi skal også hjem og sætte den. Ja, præcis. Vi skal også hjem og sætte en førsteholdsgruppe sammen, hvis der kommer to hold. Så skal vi ind og finde de spillere, som skal ligge på første hold. Niklas? Ja. Vil I skabe flere chancer i år med en ekstra angriber muligvis? Jamen, der ligger i, at vi måske får en ekstra angriber, kan jeg godt lidt love. Men du tænker i forhold til opstillingen? Ja, i forhold til opstillingen. Ja, det kan vi igen ikke komme ind på. Det kommer ind på spillermaterialet. Men vi vil gerne spille offensiv fodbold, vi vil gerne være dominerende på banen. Men samtidig så skal defensivt være i orden, og derfor skal vi også spille med nogenlunde samme bagkæde som, altså fra kamp til kamp. Ja. Er der en leder, som går forrest i trum? Der skulle meget gerne være en leder, som går forrest, og det skulle så gerne være anføreren. Jeg synes, der er flere, som egentlig går forrest, både til kamp og til træning. Og jeg vil ikke pege nogen specielle spillere ud af, men det kan vi tage til forsæsonen. Der kan man også se anfører og vise anfører, hvem der træder i kraft. Så de dominerende på holdet. Er der andre spørgsmål? Nej, jeg har ikke... Det ser ud af det. Ikke ud, som om der er så meget mere. Wow. Er det ved at være det sidste? Jamen, så vil vi da godt, takke af for det for den her gang. Og vi glæder til at se jer igen, se det hele igen, når vi begynder igen. Vi glæder os til at starte op igen. Og det bliver en rigtig interessant sæson, vi går i møde. For Bundestorms vegne. Og jeg vil gerne af hjertet sige tak.
til alle dem, der er mødt op. Og selvfølgelig tak til de nye medlemmer i bestyrelsen og i trænerteamet. Jeg er rigtig glad for, at det er så kompetente navn, vi har fået. Så, tak.